kollaborative robotter har jo virkelig slået igennem i Danmark, fordi de passer rigtig godt til den type produktion, vi har, med små seriestørrelser osv. Der er bare stadigvæk et stort problem, og det er tilflytning af emner. En robot kan være nem at programmere til at flytte emner fra A til B, men hvis A er nede i en papkasse fuld med alle mulige andre emner, så er det meget, meget vanskeligt for en robot at samle det op. I det her projekt der har vi forsøgt at lave et bud på en generel føderløsning, som er meget nem at omstille for den operatør, der står ude på gulvet. Udfordringen i projektet var i virkeligheden at få lavet en løsning, som kunne bruges til mange forskellige typer emner. Traditionelt set har man måske haft indfødningssystemer, som var meget designet til det unikt til det specifikke produkt eller emne. Med den her løsning så kan man i virkeligheden køre mange forskellige typer emner igennem det samme system. Vi har sat os nogle mål med, at den skal kunne omstilles til et tidligere kørt emne på under en halv time, og vi har sat os det mål, at du skal kunne tilføde et helt nyt emne, som du aldrig har kørt på den her føder før, på under 2 timer. Den måde, vi gør det på, er, at vi kører en masse emner på et bånd under et kamera, og så bagefter kan operatøren simpelthen sige, at de her emner vendte rigtigt, de her emner vendte forkert. Og så kan systemet ved hjælp af noget avanceret vision selv lære, hvad der er den rigtige og den forkerte. De læringer og erfaringer, vi har gjort os i projektet, jamen dem tager vi jo videre. Og så vil vi begynde at modne løsningen til noget, vi kan implementere direkte i vores samlede automationsløsninger, men også gøre det måske til en selvstændig platform, der kan leveres til kunderne.